Hej alle sammen, og velkommen til min første tutorial på den her channel. Så, i dag vil jeg fandme vise jer en tutorial, der hedder Backflip Tutorial. Det er, hvordan jeg viser jer, hvordan man laver en realistisk backflip. Ikke for eksempel sådan en her. Hvis jeg kan lave en, for eksempel. Jeg er ikke sikker, at jeg kan lave en, for eksempel. Sådan her, så lave en hel masse anden lort. Jeg mener seriøst, en der ser meget realistisk ud. Så, i dag vil jeg vise jer, hvordan man laver det. Så, lad os gå i gang. Det første I gør, det er, I går ind på jeres Game Rules. Og her, der sætter I den her enten til 300, eller 400, eller bare over, så langt væk I vil. Jeg har den til 400. Så der skal I så for, at den kun går 10 frem. Så derfor trykker I 1, 2, 3, 4, 5 gange. Så gør I jer stiv. Så får I jer selv til at hoppe, inden jeg lige får den i gang. Bare roligt, det hele kommer til at være nedenunder i beskrivelsen. Jeg laver ikke tutorials hver dag. Først når jeg finder på nogle nye ting. Så kan I bare se. Upsi das. Når lige husker jeg på min ven, så kan jeg lige se. Ej, jeg gider ikke helt sådan stå sådan her. Tryk en gang på den. Eller 2 gange. Eller 3 gange. Ja, indtil den er extended. Og så kan I det også se, at du for eksempel. Så kan du også se, at du går op, og så kan du bare lige. Oh, did it! Oh, did it! Damn. Nå, sådan her kommer det til at se ud her. Yep. Okay. Ups. Der kan vi se. Det må være tutorialen for i dag. Ses gutter og gudinder. Ha' det godt. Hop høj, folken.